Hej hej. Velkommen til. Ser vi lige, om vi er oppe at køre med det hele her. Det ser det ud til, at vi er. Og der kigger nogle stykker med allerede. Kommer flere til, kan jeg se. Fedt. Jeg tænker, at vi giver det lige et halvt minut. Måske et minut. Og så... Så ser hvor mange der lige når at komme med. Og så begynder vi at snakke om nogle forskellige Astea features, som vi kommer til at gå igennem i dag. Det kommer til at være helt key features omkring Astea. Men hvis vi lige giver det bare lige 30 sekunder, så er vi klar. Okay. Jeg kan stille og roligt starte med at sige, at vi har nogle forskellige lamper stående her foran fra Astea af, og der er lige kort omkring Astea og hvad de er for en størrelse, og så kommer vi til at kigge en del på Astea app features i dag, og hvilke key features man får med til et Astea produkt, når man bruger deres lamper. Astea er fra Tyskland. De har et DNA, der ligesom går ud på at skabe et helt økosystem for alle deres produkter, alle deres lamper osv. Hvilket vil sige, at de kører samme engine i alle lamper. De kører Titan Engine, en femfarvet RGB Mint Amber Engine, hvor vi har CRI på minimum 96 på de hvide farvetemperaturer mellem 3200 til 6500 Kelvin. Derudover så laver de en hel del forskellige typer af lamper. De laver alt lige fra uplights, dekorationslamper, som der står her foran mig, tubes i forskellige størrelser, de laver fresneller, og igen, alle de her lamper har den samme engine og matcher hinanden på farverne. Derudover så er det en del af deres DNA, at de har batteri i praktisk talt alle deres ting. De har en, to produkter, hvor der ikke er batteri i på nuværende tidspunkt. Og så er det meningen, at man kan bruge det både udendørs og indendørs, så de er IP-rated, alle lamperne. Og så kan man sige, at udover det, så er trådløs kontrol en helt essentiel del af Astea. Så det er batterilamper, der er nemt at flytte rundt, stille alle mulige steder, og så kan du styre dem enten via Astea app eller trådløs DMX. Og det, som jeg gerne vil snakke lidt om i dag, det er nogle app features. For når man bruger en Astea lampe, så bruger man ikke bare en lampe, men man har også mulighederne med en hel masse ekstra features ud over lampen ved blot at hente den gratis Astea-app, som både fungerer til Android og iOS. Så det tænker jeg, at vi dykker lidt ned i fysisk i forhold til lamperne og hvad der er af muligheder med domes og hvad de kan, de forskellige ting og sådan nogle ting. Det snakker vi ikke så meget om i dag. Hvis der er nogen, der rigtig gerne vil høre om det, er I velkommen til at skrive i kommentaren. Så gør vi det her igen på et tidspunkt, hvor vi snakker lidt mere om de fysiske muligheder med lamperne og tilbehørsdele og så videre, fordi der er også rigtig mange muligheder der. Men i dag der holder vi os primært til features i appen, og hvordan man nogenlunde hurtigt kan komme op og køre på DMX og så videre. Okay? Fedt. Tak for, at I kigger med i hvert fald. Først og fremmest, hvis vi går herover og kigger på appen, og jeg kommer frem der, så... Vi har en liste over lamper her, og alt i appen styrer vi via denne her lille boks, som også har trådløst DMX ud. Man kan sige, at appstyring kobler vi på med Bluetooth eller Wi-Fi fra en tablet eller en telefon, og så sender vi ud via UHF-signal, radiosignal, og den anden del, den anden antenne, er CRMX, så det er standard Loom Radio, så noget af det mest testede på markedet overhovedet til trådløst DMX-signal. Og der er et univers i sådan en boks her. Man kan også bruge en helt standard Loom Radio Transmitter, hvis man vil det i stedet for. Det fungerer på fuldstændig samme måde, i og med at det blot er CRMX. Ja. I appen her, hvis vi først snakker om generelle ting, der fungerer med alle Astea-lamper. Okay, det er et system, hvor at man kan bruge alle lamper i forhold til nogle specifikke features, som kan gøre det ret nemt og ret fedt at arbejde med. Og også ret trygt at arbejde med, når vi snakker batterilamper. Så hvis vi går op i hovedmenuen, som er de øverste tre streger heroppe i højre hjørne, så kan vi se først og fremmest, at vi er koblet på en boks heroppe. Vi har en radio pin her nedenunder, som er vigtigt lige at nævne, at fra fabrikken er den radio pin 4.0'er. Radio pin er det, der gør, at en tablet eller en app og en,
og en lampe, de snakker sammen. Det er ligesom den kode, som man selv bestemmer, der siger, okay, vi parer op til den kode, så jeg kan styre de lamper, der har den her 4-cifrede kode her. Derfor er det en god idé at få altid ændret sin radiopen og ikke gå ud med 4 nuller på et job, fordi hvis der så er andre i nærheden med noget af det, så kan man få noget interferens og så videre. Hvis vi så kigger lidt videre herned af i forhold til, hvad man har af muligheder her i hovedmenuen, som igen er fælles for hele Astea-systemet, og virker på alle deres lamper, jamen så har vi først og fremmest runtime, som er en helt essentiel del af Astea-systemet. Runtime betyder, at, så minimum runtime her, runtime betyder, at man kan i sidste ende være helt tryg ved at bruge sine batterilamper, uden den sidste time, eller hvad det nu er, på aftenen eller på jobbet, skal være bange for, at man ikke har mere batteri. For når man kommer ud med en Astea-lampe, og har den ladet op til 100% fra start af, så går man ind og simpelthen sætter sin runtime til, hvad det minimum skal kunne holde. Så lad os sige, at vi har et job i dag, der, hvor vi skal kunne køre 14 timer. Så sætter vi den til 14 timer, og så justerer appen, så justerer softwaren selv, selve outputtet ned i lamperne. I vil formodentligt kunne se det her, hvis jeg justerer ned til, lad os sige, 7 timer, kommer lige pludselig noget mere lys i, eller vi kan gå ned til 3 timer. Men i hvert fald runtime, så kan du være helt sikker på, at kommer du ud med en lampe, der er lavet op til 100%, sætter en runtime til alt imellem 2 og op til 20 timer, jamen så har du batteri til den tid, du har valgt fra start af, og den tid, du har behov for. Okay? Det skal lige siges, at hvis at der er nogen, der har spørgsmål osv., så er I meget velkomne til at skrive i kommentarerne også. Det fik jeg ikke lige sagt fra starten af. Så endelig skriv i kommentarerne. Skyd, så skal jeg nok svare så godt jeg kan. Og hvis der er noget, jeg ikke kan svare på, så undersøger jeg det og vender tilbage med det samme. Godt. Hvis vi går lidt videre hernedad, så har vi Enter Standby. Jeg kan sige, med en batterilampe, så kan du komme ud. Du kan sætte den effekt, du har behov for at køre, den farve eller hvad du nu har behov for. Og få det hele til at se ud som det, du nu har behov for på det specifikke job. Derefter så kan du trykke Enter Standby, og så vil lamperne gå i standby for at minimere brugen af batteritiden. Derefter så kan du selvfølgelig gå ind bare og trykke Leave Standby, når du har behov for det, men ved Astea kan du også for alle Astea-lamperne sige, okay, jeg vil faktisk gerne komme ud om formiddagen, fordi at jeg har et sted, hvor jeg skal have noget sat op i, det kan være en foyer, eller til en fest, eller hvad det nu skal bruges til, eller et job, der skal ud og køre. Så kan jeg sætte det hele klar med den effekt eller den farve, det skal køre med, og det output, jeg har brug for, niveau og runtime osv. Og så kan du trykke ind til Standby Now. Og så kan du sådan set ved at trykke later oppe under Leave Standby heroppe, trykke later, så kan vi sætte et bestemt tidspunkt inden for det næste døgn, hvor lamperne skal tænde op af sig selv. Og det husker boksen så. Så det vil sige, at du kan tage din tablet, du kan sætte det her tidspunkt, Leave Standby later, til et bestemt tidspunkt inden for 24 timer. Så kan du tage din tablet i din taske, gå videre ud og lave noget andet, hvad du nu har brug for, eller hvis det er noget ude for jer, kan du gå ind i salen og arbejde videre, uden at skulle tænke på, at det starter op, når dørene åbner kl. 19, eller hvad der nu er behov for. Så starter det op af sig selv, og du skal ikke tænke mere på det. Det eneste, der er nødvendigt, det er, at boksen, der sender ud til lamperne, at den står tændt og har forbindelse selvfølgelig. Det er boksen, der husker det her tidspunkt. Okay. Igen, det er en fælles ting for hele Astea-systemet, så på den måde kan man gøre nogle ting nemmere i hvert fald, og man har nogle ekstra muligheder der. Hvis vi kigger lidt videre hernedad, jamen så har vi en Actions for All Lights. Vi kan lave et reset, og vi kan unlink CRMX til dem, der skal derop og køre på DMX. Der er det nemt lige at gå ind og gøre det for alle lamper på én gang, og der er også DMX Configuration. Den tænker jeg lige, vi vender tilbage til om et kort øjeblik. Længere nede har vi App Settings. Det vil sige, at Keep Screen On, som jeg kan tokle til og fra her, hvis man har sin app tændt, og man går rundt og er ved at lave noget opsætning, og så kommer der nogle andre på jobbet og stiller spørgsmål, og man skal lige kunne svare på det osv., og så ens telefon eller ens tablet, den går i screensaver, den går i sleep, så kan man egentlig, for at man ikke mister Bluetooth-forbindelsen og skal til at vente på, at den kobler til igen, det er ikke fordi, det tager vildt lang tid overhovedet, men det er bare stadigvæk rart, at det bare kører, når man så er klar igen, og man bare gerne vil videre med sin opsætning, hvis man står og sætter DMX-adresser eller mode eller hvad man nu gør. Så derfor så kan man trykke Keep Screen On, så går din tablet eller din telefon ikke i dvale, så længe Astea app den er åben.
Herinde kan du også lave backup and restore, du kan lave en backup-fil og sådan nogle ting. Igen, jeg vil ikke gå det hele nøgternt igennem i dag, jeg vil bare snakke key features i appen og hvad man kan. Hvis der er mere, man gerne vil vide, så endelig skriv og spørg, så skal jeg nok prøve at svare så godt, jeg overhovedet kan. Godt. I forhold til når man så skal have tingene op at køre, skal have lamperne op at køre osv., jamen en ting er egentlig, det er nemt nok at tænde for nogle lamper, og så få dem til at lyse den farve, de skal, sætte en runtime, og få dem til, enten så skal de lyse med det samme, eller sætte dem til at leave standby på et senere tidspunkt. Og derudover kan man jo så til gengæld bruge appen til en hel del forskellige ting, når man enten gerne vil lave noget hurtigt selv, i forhold til, at vi har en undermenu hernede i bunden, hvor jeg lige nu står på min liste over lamper, som I kan se. Ved siden af har vi grupper. Lige nu har jeg kun en, der hedder All Lights, men det er nemt at tilføje grupper ved at trykke på plusset, vælge en lampe, kalde sit sync set og add lights fra min gruppe af, Tyson Helios, OK. Og læg den her. Så har vi en gruppe for de to lamper, jeg valgte. Derudover så kan vi gå ind, så er der en masse prædefinerede effekter, og dem kan man arbejde videre med fuldstændig, som man har lyst til. Sidde og lave alt muligt med fade time, man kan blande farver, man kan sige, hvor mange forskellige farver skal der være, skal det fungere som et pixel mode, hvis man har tubes, hvor vi har 8, 16 eller 32 pixel, alt efter længden osv. Så der er en hel masse forskellige muligheder. Desuden så kan vi også få lamperne til. Desuden så er der også alle mulige forskellige effekter i forhold til show og fest osv. Herinde er parametre for effekter. Det her er en meget kort gennemgang af de her muligheder. Herinde har vi også en HSI til især dem, der laver noget med film og tv og noget med kamera på i det hele taget. Jamen, så er det meget rart bare lige at have en CCT, man nemt kan justere op og en plus-minus grøn osv. En lille ting er, at hvis man er træt af, at man kun kan slide op og ned, så kan man også dobbelt-tap med fingrene, og så kan man skrive en præcis værdi, man ønsker at ramme. 3200 Kelvin vælger vi. Så rammer vi den præcist. Man kan ramme helt fra 1750 Kelvin til 20.000 Kelvin. Herinde har vi også forskellige Rosco og Lee-filtre og så videre, så der er nok farver at gå i gang med i hvert fald. Og til sidst herude, jamen så har vi en master control i forhold til at kunne slide op og ned på output, og for hver gruppe man laver, kan se har en her der hedder Sync Set, for hver gruppe man laver vil der automatisk komme en ekstra slider her. Den ting, jeg lige vil dykke en lille smule mere ned i dag, er listen over lamper, som ikke bare er en liste over lamper, men hvor der er nogle ekstra forskellige muligheder, også når man arbejder med SDR-lamper. Først og fremmest så har vi jo vores lamper hernede af, og vi kan se, hvilke og få et overblik over dem osv. Vi kan se batteristatus længst ud til højre herude, og hvis man trykker på en pære herude, så vil man kunne identificere ved, at lampen skifter farve. Lige nu er det denne her Helios, jeg har her, som I burde kunne se, der skifter farve nu. Desuden så kan man på trakten oppe øverst, trakten oppe ved siden af blyanten, kan man sortere selv i, hvad man gerne vil have øverst. Så vil du gerne have CMX i forhold til, hvad er dit DMX-signal på, når du kører trådløst DMX, så den med lavest signal, den står øverst, så kan du altid monitorere, om der bliver et eller andet issue, eller om der er noget, hvor nogle lamper ikke har lige så godt signal, som man kunne ønske sig. Man kan vælge DMX-adresser bare fortløbende nedad. Man kan vælge batteri for eksempel, så man altid kun lige skal, bare hvis man sidder ved en pool for eksempel, kun lige skal kigge hurtigt over på sin tablet og monitorere, okay, ligger der nogen i toppen, som er ved at blive helt røde i batteri-ikonet, så skal der nok gøres noget der. Så på den måde kan man nemt skabe sig et overblik herinde. Desuden så kan man gå ind og vælge hver enkelt lampe og sige, okay, man kan også sætte en runtime herinde, det gør man her. Man kan også sætte sleep mode herinde, det gør vi heroppe. Og udover det, så kan man se alle de forskellige ting, der er i forhold til at lave reset. Hvis CMX havde været linket, kunne man unlink. Man kan sætte adresse, og man kan sætte mode i forhold til pixel osv. Det kan man gøre for hver enkelt lampe her på den her måde her. Og en lille ekstra ting er, at ved alt, hvad der har mulighed for pixel mapping, for eksempel tubes eller for eksempel hydropanel, der står hernede foran mig, jamen så kan man gå ned helt ned i bunden og sige turn by 180, fordi at pixels vil ellers løbe fra display enden af et tube for eksempel
og til modsat ende. Men hvis det bare er hængt op på må og få til et eller andet, hvor du skal pixelmap ud over, så er det nemt bare lige at vende i softwaren og sige turn by 180 degrees on. Så vender du bare lige softwaren i forhold til, hvilken retning pixels de løber. Og det gælder både, om du kører noget på DMX, eller om du kører noget i appen. Ja. Udover det, hvis det skal gå hurtigt i forhold til at komme i gang på DMX, jamen så kan man, et lille trick er, at man kan holde et af ikonerne nede. Helt ud længst til venstre har vi de her ikoner herude, hvor at, jeg kan markere nogle af dem nu, så I kan se, hvad det er for nogen. Hvis man markerer flere end en, eller hvis man bare holder en nede for at få alle med, så markerer man automatisk alle, så kommer der et lille nyt, symbol øverst op til højre, som hedder Magic Wand, simpelthen en tryllestav. Og jeg kan se, at der kommer et spørgsmål fra Kim Litau. Det svarer jeg lige på om et øjeblik. Hvis man trykker her ind på Magic Wand, jamen så får du egentlig nogle af de samme muligheder igen, hvor du så simpelthen kan gå ind og lave et reset for alle de lamper, du så har valgt. Eller du kan gå ind og trykke Auto Address. Der kommer lige pludselig en knap ekstra herude. Sige, hvilken adresse vil jeg gerne starte fra? Jeg vil gerne starte fra adresse 24. Done. Og så trykke, og så kan man Auto Address efterfølgende på alle de lamper, man har behov for. Det er en lynhurtig måde at komme op og køre på. Og nederst hernede kan man sige, hvad skal der ske, hvis der er en DMX-fejl? Skal det blive til emergency light, eller skal den bare gå ud, eller skal den holde sin sidste DMX-værdi? Og der er også flere andre muligheder, som vi ikke går helt i dybden med nu. Godt. I forhold til spørgsmål fra Kim, hvor mange enheder kan en boks håndtere? Ja, man kan sige, at en boks, Art 7-boksen her, jamen den kan håndtere på DMX, er det et univers, 35 kanaler. På app-styring via radiosignal ud, der er det i teorien, er der sådan set ikke noget maksantal, men det der er i det er, at listen over lamper her, og ting man gør af settings i listen over lamper, den vil begynde at blive sløvere og sløvere, jo flere lamper der kommer på. Jeg har været med til et job, hvor vi lykkedes med at komme op på lige knap 200 lamper, hvor det egentlig gik fint. Men jeg vil sige, at man begynder allerede at mærke fra 60-75 lamper på, begynder man at mærke, at listen over lamper her, at den begynder at blive lidt mere sløv i det i appen. Det er noget, altså det jeg arbejder på hele tiden og forbedrer. I det hele taget arbejder jeg på at forbedre appen. Der er lige kommet en ny version af firmware, både til lamperne og en ny app-version også, med nogle nye features i. Så man kan sige, ja, i princippet er det... Er der ikke nogen øvre grænse for antal af lamper på app-styring, og man vil heller ikke opleve i forhold til grupper og skifte farver og effekter og sådan noget, vil man ikke opleve noget med, at det går langsommere eller noget. Men listen af lamper og gå ind her og lave ændringer, det vil blive mere og mere sløvt, jo flere lamper man får på. Og igen, jeg vil sige 75-agtigt, så begynder man at kunne mærke det i hvert fald. Sådan noget, man begynder at tænke lidt over. Ja. Godt. I forhold til her med at sætte DMX-adresser, så er der lige en ting, jeg vil sige, at der er rigtig, rigtig mange forskellige modes, men en god idé kan være at sætte et RGB-mode, et eller andet form for RGB-mode, fordi at så har man muligheden heroppe i hovedmenuen igen, hvis man går ned under Manuals, så har vi en, der hedder DMX Values for Common Colors nederst. Common Colors version 3, så har vi simpelthen en PDF med, hvilke RGB-værdier du kan bruge for at ramme specifikke farvetemperaturer, eller for at ramme specifikke farver fra Lee eller Roscoe-filter og emulere dem. Så hvis du bruger et eller andet RGB-mode, jamen så vil du have muligheden for nemt at kunne gå ind og taste dine RGB-værdier i en pult og ramme de farver, du har brug for. Desuden så har Astea selv defineret et RGB-farvespektrum, og som er det, de kalibrerer lamperne ud fra, så du vil faktisk også få bedst mulig farvekvalitet på alle de hvide farvetemperaturer ved et RGB-mode. Okay, ja. Fedt. Så lovede jeg at vende tilbage til DMX Configuration inden for Actions for All Lights. DMX Configuration er en anden måde. Igen, der er flere måder. Man kan også, der er sådan set tre måder, man kan adressere på, og i det hele taget lave opsætning af DMX. Der er DMX Configuration, der lige er gået ind i her.
Så er der det, jeg viste før med at bruge listen over lamper bare, og tage en lampe ad gangen, eller bare autoadressere det hele, som man har på. Ellers så kan man gøre den helt traditionelle måde, og bare bruge displayet på en lampe, og så gøre det, som man kender det. Sæt et mode, en adresse, videre, næste lampe. Det er, hvad man synes, der er nemmest, og hvor mange lamper man har på. Jeg vil sige, at når først man lige har prøvet det i appen, så oplever jeg, at de fleste i hvert fald synes, at det er markant nemmere at begynde at bruge den. DMX Configuration er smart, fordi at det er en ret hurtig måde at gøre flere ting på én gang, når man laver sin opsætning på DMX, og gøre det ret hurtigt. Man kan vælge sin lampetype. Lad os sige, at vi skal have en, vi skal have en FP2. Den har vi her. Og så har vi DMX-adresse, hvor vi vil gerne starte hen. Vi vil gerne starte ved adresse 24. Og vil vi have fixture number eller ej? Det vil vi gerne. Vi starter bare fra nummer 1. Og vi siger DMX-RGB. Nej, vi vil gerne bare have et RGB-mode. Input select. Jamen så kan vi samtidig, normalvis så vil det fra standard af, når du har lavet reset, stå til auto i forhold til input. Men når du skal over og lave noget på DMX, så vil jeg anbefale, at man går over og retter inputtet samtidig. Det gør den her automatisk, hvis man vælger det her i forhold til input select. Så er du helt sikker på, at den ikke står og leder efter app-signal og så videre. Så man kan sige, at når man er på job, jamen, så er det en god idé at sætte inputtet til det specifikke, den skal kigge på. Om det er app-styring, eller om det er trådløst DMX, eller om det er kablet DMX for den sags skyld. Og hvad skal der ske? Jamen det skal bare gå ud, hvis at vi får en DMX-fejl på et eller andet tidspunkt. Og så trykker vi ellers bare send. Så vil lamperne bestå, når står og flikker. Så kan vi tage og trykke OK på en lampe. Enter. Ja tak. Tryk plus 3 i appen. Og trykke på den næste lampe. Enter på menuen. Og tryk plus 3. Og så får de simpelthen adresser fortløbende, indtil vi siger done op øverst. Og så har du adresseret og givet mode og ændret dit input og det hele i én omgang. Så er man i hvert fald ret hurtigt op at køre på den måde. Ja. Jeg tror egentlig, at det var en stor del af de ting, som ligesom er key features. Ja, det var de vigtigste key features, som jeg i hvert fald gerne ville igennem i dag. Og man kan sige, at hvis der er, igen, hvis I har spørgsmål, så er I meget velkomne til at skrive her i kommentarerne. Udover det, jamen så... Ja, hvis man gerne vil vide mere, så holder vi holder afsted af kurser, og desuden så, jeg ved ikke, om alle følger med her på Facebook og på Instagram og så videre, men i hvert fald den 4. juni, så det er næste uge, den 4., der lancerer jeg afsted et helt nyt produkt, så det er spændende. Det glæder jeg mig personligt meget til at se, hvad det er, de har på trapperne. Det skal nok blive fedt. Ja, men igen, et komplet økosystem af lamper. Gratis app, man henter, og kan få alle de her features med oven i hatten, lige så snart man har nogle lamper. To små ting, jeg ikke har nævnt. Når man skal hente appen, det er lige den ene ting, når man skal hente appen, så er der en, der hedder Astea App, og der er en, der hedder Astea Next. Astea App, gør vi lige sådan her. Astea App er den stabile version. Det er ligesom den app, som jeg vil anbefale, man henter og bruger. Den der hedder Astea Next. Er, hvis man er meget glad for Astea og er superbruger, og dermed gerne vil teste beta-ting. Astea Next er der, hvor Astea de uploader alle deres beta-ting, før de kommer over i Astea-app i den stabile version. Så det er der, de tester tingene af. Så hvis man gerne vil være med på alt det nye og se, hvad der kommer til at ske fremadrettet i forhold til features osv., så kan man godt sidde og lege med Astea Next, men på job vil jeg tage og bruge Astea-app. Ja, bare en anbefaling. Og derudover, så udover styring på denne her måde her, jamen, så findes der jo også, og den har mange sikkert set, så findes der den lille fjernbetjening fra Astea, som bare er en infrarød fjernbetjening. En ting, jeg lige vil sige om den har nogle effekter og nogle farver, man kan tænde og slukke osv. Der er mange, der tror, at man skruer op for output ved de tre sole, der er hernede i hjørnet. Nu ved alle, der har kigget med i dag, hvad runtime er. Det, der i virkeligheden sker, er, at man faktisk ændrer sin runtime her. Så det vil sige, at man ændrer den til enten 5, 8 eller 12 timer, alt efter hvilken en man vælger. Så vær opmærksom på det. Det er ikke blot til at justere output. Man vælger simpelthen, den justerer selvfølgelig outputtet, i og med at den justerer det ned, hvis du sætter antal timer, du har behov for ned, altså sætter din runtime ned. Men vær opmærksom på, at det er det, du ændrer, når man trykker på de sole på en IR remote fra Astea. Ja, fedt. Nogle spørgsmål? Flere spørgsmål?
Kan en lampe lytte til mere end en boks? Jeg forstår spørgsmålet som, at kan man have flere DMX-universer ud, altså flere bokse ved siden af hinanden? Hvis jeg tager fejl, så må du lige korrigere mig, Kim. Det man kan, og som Astea de er trygge ved, er, at man kan have to Astea-bokse kørende samtidig på at sende CRMX ud, så to universer ud på den måde fra en pult af. Det er det, Astea de siger god for, at der er der ikke nogen issues overhovedet. Jeg har selv oplevet folk, og det, altså, vi holder selvfølgelig til, at det er stabilt ved to. Jeg har oplevet folk putte flere på, hvor de uden problemer har haft helt op på fire styk, faktisk måske endda seks styk på ved siden af hinanden, uden der var problemer. Jeg har også oplevet nogen, der simpelthen kørte tre styks og oplevede problemer. Så to er stabilt, og det er jo altid det her med trådløse signaler, og hvor er man henne, og hvad er der interferens, når det er 2,4 GHz bånd og så videre. Så ja. Fedt. Nu kigger jeg lige hernede i mine noter her. Jeg tænker, at det var det, jeg ville sige i dag, og som jeg håber, I fik lidt ud af. Det giver i hvert fald et indtryk af, hvad Astea er for en størrelse, hvordan systemet fungerer, hvad man kan af forskellige ting. Man kan meget mere end det her. Igen, vi holder hele kursusdage omkring Astea, og hvordan man bruger det, og hvad der er af features i appen og sådan nogle ting. Så man kan også dykke markant mere ned i det, og man kan også for eksempel sætte sin egne, hvis man har et logo, man skal matche til et eller andet corporate event, hvor der er et firma, der har nogle logofarver, så kan man sætte en RGB-værdi, og man har forskellige muligheder i forhold til at styre sit trådløse signal, og hvor vil man ligge henne i 2,4 GHz bånd og så videre. Der er rigtig mange features, man kan dykke ned i, men det her var key features, og jeg håber, at I har fået noget ud af at høre lidt om, hvad man rent faktisk kan, og hvordan man kan bruge Astea-tingene, og super fedt, at I kiggede med. Tusind tak.